Tysklands nærstadion, hvor dagens kamp mellem Tyskland og Spanien. Og hvor til dig, Arnold? Dagens kamp bliver sendt til jer fra det spanske nationalstadion, fyldt til rende med passion og stolthed. Dagens kamp vil blive dømt af Erika Ostensen. Så er vi startet. Kurt Schmidt. Tidig affylder en smasher angreb.
Der Seeomsøgerne kan fange det. En duel af klassiske proportioner.